Mit navn er Per Flemming, og jeg maler naturalisme, og det har jeg altid gjort. Og jeg har nogle bestemte landskabsbilleder, som jeg bedst kan lide at male. Jeg henter inspirationen der, hvor jeg kommer. Altså det er de steder, jeg kommer. Altså om sommeren og om vinteren, så det bruger jeg så de ting til at genfortælle det, jeg har oplevet, sådan set. Og Bornholm, den har altid været sjovt og interessant at komme ud et sted, som der ikke er forandret, og som altid har været der på samme måde, kan man godt sige. Der er mange farver, som der opstår spontant, som passer bedst til noget, der er i baggrunden. Altså. Ellers så er det ikke sådan, vi er der nogle bestemte farver. Det er. Altid har det ligget i mig at lave noget. Lige fra skolen, der skulle jeg altid lave de andres tegninger, fordi jeg fik 25 øre per stykke. Jeg har altid været vild med tegning og maling. Så kendte jeg en kunstmaler i Hillerød, som så fik mig til at blive porcelænsmaler. Så der var jeg det i mange år, indtil jeg så begyndte at blive billedkunstner. Og det er så gået fremad sådan hen ad vejen.